Velkommen til Morten Albrechtsen, CEO i Flueguide. Hvis man var med helt fra morgenstunden af, så hørte man jo det her. Der var nogle selskaber, der havde ændret sig fra small cap til nærmest mid cap i løbet af et års tid. Og der må vi da sige, at I er måske en af dem, ikke, med næsten en tidobling i aktiekursen over de sidste 52 uger. Så alene det gør jo meget, meget interessant at høre, hvad I er for et selskab. Og måske ikke så mange danskere, der har hørt om jer endnu, men jo nok kommer til det i fremtiden. Så jeg vil give ordet til dig, Morten, og du kan tage den herfra. Jamen, tak for den introduktion, og tak til Nordea og HC Capital, Alliance Capital for invitationen og for jer, der lytter med. Vi i Flueguide, det vi gør, vi arbejder på at forbedre afkom af kirurgi gennem intelligent targetering. Vi er på den næste slide. Så det vi starter med, det er cancerkirurgi. Og problemet i dag er, at omkring 15 millioner mennesker har cancer hvert år, eller får cancer hvert år. Og omkring 80% af de antal mennesker har behov for kirurgi. Det er sådan i dag, at kirurgen har svært ved at se, hvad der er cancer og hvad der er normal væv. Man skulle måske forestille sig, at canceren er ligesom en rund kugle. Det er det ikke. Det er nærmest som et pindsvin, der stikker ind i normal væv. Og det kan være meget svært for kirurgen at se, hvad der er cancer og hvad der er normal væv. Så det er ikke overraskende, at omkring 50% af patienterne vil der være efterladt cancer efter operationen. Og det vi gør, det er, at vi lyser canceren op med et uparatargeteret fluorform, altså et produkt, der lyser op under kirurgien, og dermed hjælper kirurgen til at se canceren præcist, og både fjerne al canceren, men kun canceren, og dermed ikke noget lidt normale væv. Vores første indikation, det er en aggressiv hjernekancerform, glioblastom. Og vi har lige på tiden har vi et studie pågående, hvor vi forventer resultat, faktisk det første i år. Og så kommer de så løbende det næste halvår til hele år i 2021. Vi har en kort vej til markedet med vores første produkt, og vores koncept kan bruges ikke kun inden for den her mere sjældne glioblastomform, men kan faktisk bruges i mange af de prævalente cancerformer, så op til 3 millioner procedurer per år. Og vi er nu listet på Spotlight, fik en i 2019. Så jeg må få den sidste slide. Vores koncept er ultra simpelt. Man starter med at injicere vores stof under operationen. Det gør man ind i en åre. Det vil så cirkulere rundt i kroppen, og det vil binde sig til de her cancerceller. Og så vil baggrunden, altså det stof, som ikke er bundet, vil blive fjernet. Og under operationen kan kirurgen tænde lyset og se det lyse op. Og det, der er unikt, det er, at alle stakeholders, alle interessenter, de har glæde af vores tilgang til det. Det gælder selvfølgelig patienterne, hospitalerne, kirurgerne, men det gælder vigtigst også udstyrsproducenterne, hvor vi kan hjælpe til at få mere benefit ud af deres features. Og derfor så har vi venner over hele linjen, vi har ikke nogen modstandere. Og det er super vigtigt, når vi som et lille selskab skal ud i markedet, at vi har, kan man så sige, medvind på den måde, at vi lancerer produktet på, når vi kommer dertil. Så jeg må få den næste slide. Uparser med det, kan man sige, target, det protein, vi binder vores produkt til på cellerne, er et enzymsystem, som cancerceller bruger til at ødelægge normal væv. Så hvis en cancercelle skal sprede sig ind i det normale væv, så skal det bryde det normale væv ned, og det gør det igennem de her UPAR-enzymer, som ødelægger det normale væv. Og det gør så, at jo mere aggressiv en cancer er, jo mere den spreder sig, og specielt på overfladen af canceren, der vil UPAR være udtrykt i store mængder. Og det er lige præcis der, hvor kirurgen skal bruge det. De skal bruge det der, hvor canceren spreder sig ind i det normale væv, der hvor den er svær at se, og det er lige præcis på overfladen. Det, der så er ved det, det er, at som jeg nævnte, så er det udtrykt i de her tre af de fire mest prævalente cancer, så det er brystcancer, kolorektalkancer, lungecancer, men også nogle af de mere sjældne, som f.eks. glioblastom. Man kan se her på til højre på incidensen, at der er omkring 60.000 patienter med glioblastom om året, og der er omkring 3 millioner procedurer på de andre. Men ikke desto mindre starter vi i glioblastom, og jeg skal fortælle hvorfor på det næste slide. En af grundene til det er, som man ser på billedet til højre, så er glioblastom en venlig cancerform med den forstand, at det spreder sig dybt ind i hjernevævet. Så det er vigtigt, at man kan se det dybt ned i vævet. Det er en af de laveste 5-års overlevelser, der er, hvor kun 1 ud af 20 patienter overlever 5 år. Det er, som jeg nævnte, det er ikke en hyppig sygdom, men til gengæld er den kvalificeret for orphan drug designation, altså det er som sjældne sygdomme kan få, og dermed få en accelereret proces til markedet.
Der er næsten 100% af dem, der kommer tilbage efter operation. Så det er en sygdom, hvor der er et stort problem for at se det mere præcist. Og det giver sig selv, at hjernen er, på grund af alle de her kritiske strukturer, vi har, som tale og bevægelse osv., så er det ultrakritisk, at man gør det præcist i hjernen. Så man får den næste. En af grundene til glioblastom er valgt, det er, at det er en mulighed for, at vi kommer hurtigt til markedet. De studier, vi skal køre, specielt inden for glioblastom, men også i det hele taget, er meget korttidsstudier. Vi tager en patient, inkluderer patienten, giver dem vores stof, opererer, kigger på, om det lys, det væv, der bliver fjernet, om der lyser op, om det rent faktisk også er cancer, altså valideret med en patolog. Og er det, så har vi et positivt resultat, og vi har hermed resultatet inden for 2 til 4 uger efter patienterne bliver inkluderet. Det vil sige, at hver patient er kort tid i studiet. Den anden grund er, at det skal være relativt få patienter, vi behøver for at vise et resultat. For hver patient bliver der taget 4 til 8 biopsier fra, altså vævsprøver fra, og det gør, at vores datagrundlag er ret stort. Så vi behøver omkring 150 patienter i et pivotalt studie, altså vores registreringsstudie, for at få en godkendelse. Det studie, vi kører nu, der er op til 36 patienter, der bliver inkluderet, og kommer ind i flere detaljer lige om et øjeblik på det. Men det, der er vigtigt, det er, at vores endpoint, det er klart, det er det her med, om hvis cancervævet lyser op, om det så også rent faktisk er cancer, valideret af en patolog. Det er vores endpoint. Der er flere vigtige ting ved det. En af tingene er, at vi ikke behøver en placebo-gruppe. Vi behøver ikke at blinde på samme måde, fordi lyset er blindingen. Så når man ikke tænder lyset, kan man ikke se det. Og det er så først, når kirurgen tænder lyset, at de kan se det. Og dermed kan vi blinde igennem vores lys. Og den sidste ting, som er nok så vigtig, det er, at inden for udviklingen af cancerprodukter og cancerbehandlinger, der er stor, det lyder måske lidt specielt, men der er stor konkurrence om patienterne. Det, der er vigtigt for vores produkt, det er, at det kan lægges ind på toppen af det, der i øvrigt bliver givet, den måde, det i øvrigt bliver gjort på. Og dermed kan alle patienter, der kommer ind og skal operation, de kan blive inkluderet i vores studie. Så man får det næste. Det, der er en vigtig ting for os på kort bane, det er det kliniske studie, vi kører i øjeblikket. Og der er to faser i det. Det ene, det er den fase, vi er i nu. Det kigger vi på sikkerhed, og vi søger at finde den optimale dosis. Via før studiet her har vi både lavet produktion og toksikologiundersøgelser, og vi har ikke fundet nogen toksicitet i op til 300 gange den dosis, vi forventer, der skal bruges. Men ikke desto mindre, fordi det er lægemidler, fordi det er medicinsk udstyr, så skal man selvfølgelig vise, at det er sikkert. Og det gør vi i den her første fase. Men vi doserer op, indtil vi når til en dosis, hvor vi ikke får en bedre synlighed, hvor vi får den maksimale oplysning af canceren i forhold til baggrunden. Og når vi har det, så går vi over i den anden fase, hvor vi laver, der er nogle mere tekniske endpoints, men det er de endpoints, der viser, om vi har den her positive prædiktive værdi, altså at når det lyser op, og vi så også kan se det valideret af en patolog. Og det vi gør der sammenligner vi det med et eksisterende stof, som vi derfor får objektiviteten i endpoint. Der er 3 patienter i hver gruppe, dosisgrupper, og der er op til 8 grupper. Det vil sige, at der kommer op til 24 patienter i alt i den første fase, og så har vi 12 patienter i den anden. Vi har 2 centre, vi har et i Danmark, vi kører nu, og vi er ved at åbne i Sverige. Vi har outcome for vores studie, det bliver sikkerhed, det er, at det viser, at det virker. Men det er også i den anden fase, der bliver det en værdi af produktet, i den forstand, at hvor meget klinisk værdi vi kan tilføre til patienterne, og dermed giver det en idé på den pris, vi kan få for det, og det er selvfølgelig en vigtig ting for værdien af vores selskab. Det sidste ting, som er nok så vigtigt i den her anden fase, det er det her med, at vi kan teste fase 3-designet, altså vores pivotal studiedesign. Og det vil sige, at det egentlig er et mini-fase 3-studie, vi laver faktisk her, som gør, at vi får basis for at gøre det korrekt i fase 3-studiet. Så man får den næste. I forhold til, at vi lovede oprindeligt, så er den her anden fase blevet lagt på, fordi vi i sommer fik 2,5 millioner euro som et EU-grant. Og det er et grant, der er ikke nogen egenkapital eller lån på det. Og der selvfølgelig var det rart at få penge, men det er også en validering og en kan man sige, anerkendelse af vores tilgang til det. Men det muliggjorde, at vi kunne lægge den anden fase på, hvis jeg får den næste slide. Så de fordele, det giver, det er, at vi får den her værdi af vores produkt i glioblastom, altså prisen. Vi får vores minifase 3, vi får flere center på, og så får vi mulighed for, at når vi diskuterer med FDA og EMEA omkring vores pivotal studie,
at vi har et rigtig godt grundlag til at gøre det på. Og sidst men ikke mindst får vi også mulighed for at teste forskellige udstyr, som er en vigtig del af det. Altså netop det her med, at det skal passe til det udstyr, der bliver brugt på operationsstuen. Og alt i alt, så giver det en reduceret risiko og selvfølgelig en højere værdi. Så må få den næste slide. Og det med udstyr, der var det sådan, at der har været skift over tiden de sidste 10-15 år. Der er man gået fra analoge kameraer over til mere digitale kameraer. Og det har muliggjort det, at man kan bruge det lys, som vi bruger, som er nærinfrarød lys. Det er lys, som ikke er synligt, medmindre man bruger et digitalt kamera. Og den helt store fordel ved det er, at man kan se dybt ned i vævet. Det er sådan, at man kan se 1-2 cm ned i vævet, hvor man med synligt lys kun kan se 1-2 mm ned i vævet, fordi det bliver absorberet. Og hvis I husker tegningen før på hvordan glioblastom ser ud, hvordan det spreder sig dybt ned i vævet, så er det helt oplagt, at det vil være en kæmpe fordel at kunne se 1-2 cm ned i vævet, frem for kun at se de her sådan, par millimeter ned i vævet. Men det er en skift, som ikke har noget med os at gøre i udstyr, som er kommet over det her med at digitalisering af kameraerne. Og de udstyrstyper, der bliver brugt, er meget forskellige fra de forskellige typer operationer eller applikationer. Og hvis man ser på den åbne operation op i venstre hjørne, så er det en, kan man sige, relativt low-tech operation, hvor der faktisk i dag ikke bliver brugt noget udstyr. Hvis man kigger på gå nedad til endoskoper, så er det inden for lunger og skal man sige, mave-neotarmsystemet, hvor man typisk bruger endoskopisk kirurgi. Og det er meget vigtigt at nævne, at inden for lunger, så bliver det, er det forventet, at det bliver de næste store områder, hvor de store medicinske udstyrsfirmaer har fokus på, som Medtronic og Johnson & Johnson. Hvis man så kigger over den anden side, så er der robotassisteret kirurgi, hvor man, det er ikke en robot, der laver kirurgien, men det er en kirurg, der styrer en robot, og dermed kan man få nogle fordele ud af det. Og det sidste er de her mikroskoper, som er meget vigtige inden for hjernekirurgi, fordi det er små nuancer, man skal kunne se. Og det er de typer udstyr, vi arbejder med nu. Alle de her forskellige producenter giver det en stor vifte af mulighed for at partnere med på forskellige måder. Og det vi selvfølgelig har fokus på lige nu, det er inden for glioblastomer, altså inden for hjerner. Og det er så de producenter, der er relevante der. Og som jeg nævnte før, så ser vi, at der er en enorm interesse for de forskellige producenter til at arbejde sammen med os, fordi de får mere værdi ud af deres udstyr og gør, at enten kan de få en højere pris, eller de kan sælge det bedre. Det vi har gjort, det er, at vi har valgt en fluofor, som er, hvad skal man sige, allerede synlig i de her udstyr. Så vi skal ikke ud og sælge udstyr. Det vil være sådan, at vores løsning vil blive en plug-and-play-løsning til samtlige de udstyr, der er derude. Og det er enormt vigtigt for penetrationen af vores marked. Og det er også en af grundene til, at vi vælger hjernekirurgi, fordi at der er udstyret allerede tilgængeligt ude på hospitalerne. Det er udstyr, der skal bruges til en stor penetration, og det vil sige, at det bliver vældig meget en plug and play. Hvis jeg får den næste slide, så er det et oversigt over konkurrenterne, og vi er som nævnt ikke alene. Så hvis jeg starter ned til venstre, så er der to produkter, der er godkendt i dag. De er begge to på det synlige lys, og altså har den ulempe, hvis man kan sige det, at man kun kan se 1-2 cm, eller undskyld, millimeter ind i vævet. Det vigtige med det er, at der er en inden for hjernekancer, glioblastom, og så er det inden for blære, som er fotokure i Norge. De er begge to stoffer, som bliver dannet i canceren og laver en form for sky omkring canceren, og dermed ikke bundet specifikt til den. Alle de andre produkter, bruger nærinfrarød lys, altså hvor man kan se det dybere ind i vævet, og de er så enten meget specifikke til canceren, men kan kun bruges til få cancerformer, eller uspecifikke og kan så bruges på flere cancerformer, men alligevel ikke, fordi der er nogle af dem, eller flere af dem, hvor man så ikke har en tilstrækkelig kontrast mellem canceren og baggrunden. Og der er to, jeg vil nævne der. Det ene, det er den, der hedder SurgiMap, som er meget specifik til kolorektal cancer, men som til gengæld kun overvejende kan bruges til den cancerform. Det andet eksempel, det er OnTarget, som har B-vitaminreceptor, men til gengæld kun har nogle få cancerformer, hvor de får en ordentlig kontrast, som f.eks. ovariecancer eller lunger. Det, der er en stor fordel ved UPAR, det er, at det er meget specifikt til cancer, men samtidig bredt udtryk på forskellige cancerformer. Så jeg må få den næste. Teamet i dag, vi har Andreas, som er en af stifterne for det, kommer fra universitetet af hospitalet, laver opfindelserne. Grete laver produktionen og udvikler det.
Dorte Klinikken, og jeg selv er den, der sælger det. Så vi er ligesom, hvad kan man sige, tager hele fødekæden. Vi har fået Henrik på her fra nylig, som er et udtryk for, at vi styrker vores kommercielle aktiviteter, finansiering, go-to-market og også de her partnerskaber. Vi har en relativt bred funderet bestyrelse, både med erfaring inden for medtech, kommercialisering, udvikling og så også børser og finansiering. Se mig på den næste. Ja, som lige var nævnt, så var vi super glade for vores udvikling. Vi fik den her IPO anerkendelse i 19. Vi fik både for kursstigning, men også for kvaliteten. Og jeg vil sige, at det er specielt den sidste, vi er særdeles glade for, fordi det er vigtigt for os, at vi har holdt en høj kvalitet helt fra starten af, og vi laver IFRS-regnskab og prøver at holde det på et højt niveau allerede fra starten af. Men selvfølgelig hvad der hjælper det på synligheden, vi også har fået den her kursstigning, som får den næste slide. Og det vi selvfølgelig skal prøve på at gøre, måske kan vi ikke gøre det på det næste halvandet år, men så måske over lidt længere tid, det er selvfølgelig at gentage det. Og vi er meget glade for, at der er kommet vi er blevet dækket nu af ECB, som har lavet en initieringsrapport på os, og som har nogle mange idéer til, hvordan vi vil udvikle os. Og helt kort fortalt, så er der ligesom tre veje, eller tre ting, der vil tilføre værdi for os i de næste 12 måneder. Det ene, det er, at vi udvikler vores første produkt tættere mod markedet inden for den her glioblastom, som er hjernekancerformen, altså mod fase 3 vil vi forberede det næste år. Vi udvider antallet af patienter fra de her ca. 60.000 på glioblastom til 3 millioner procedurer ved at gå ind i andre cancerformer. Og så den sidste, det er så, at vi øger værdien og benefit, vi kan generere for hver patient ved den dosis, de får, at vi ikke kun kan bruge kirurgen til at guide, men vi også rent faktisk kan hjælpe dem til at behandle canceren. Så det er de tre måder, vi udvider værdien på de næste 12 måneder og videre. Og med det, der er jeg åben for spørgsmål. Yes, jamen jeg tror det første spørgsmål, der kom ind, det var, at I har ikke som et krav om en forlænget levetid på de her patienter, der opereres med jeres produkt som en del af studiedesignet, men bare mere, at I fjerner mere af det her væv. Er det noget, der kan komme ind, eller spørgsmålet er, hvorfor er der egentlig ikke det? Altså, kan I vise benefits nok ved, at folk ikke vender tilbage til nye operationer til at godt gøre jeres produkter? Så jeg tror mere, det foregår lidt i det felt, hvor du ligesom kan forklare, at normalt cancerpatienter skal vise en forlænget levetid for at få blive godkendt. Hvorfor skal I ikke? Mm-hmm. Det er et godt spørgsmål. Altså, men der er, jeg vil både sige, at vi skal og ikke skal. Altså, der er to synspunkter på det, eller to aspekter af det. Det ene, det er det regulatoriske, det er at få en godkendelse til at kunne markedsføre det. For det, der har FDA, de to produkter, der er godkendt, har blevet godkendt kun med det her, deres positive prædiktive værdi. Altså når man lytter cancerne op, er det så også cancer. Så det er mere en diagnostika, kan man sige, godkendelse, de får, hvis man kalder det. Så det er den regulatoriske vinkel på det. Hvis man tager en kommerciel vinkel på det, så er det selvfølgelig helt nødvendigt for, at vi får en højere pris, og for, at vi får tilskud, at vi kan vise benefit. Og graden af benefit, det er jo så alt fra overlevelse, til at vi kan spare operationer, til vi kan lave en reduceret bivirkninger, altså for eksempel, at man laver en mere præcis operation. Og der har vi mulighed for at vise en vift af forskellige benefit. Og det er klart, at jo mere benefit vi viser, jo højere pris og tilskud kan vi få på det. Så vi er nødt til at gøre begge dele for at lave en kommerciel case, der er attraktiv. Men vi behøver kun at vise, at vi har den her positive, prædiktive værdi for at få en godkendelse. Så så vi gør begge dele selvfølgelig. Ja. Vi skal gøre begge dele. Og der bliver også spurgt ind, hvad er de potentielle risiko for bivirkninger ved det her produkt, ikke? Og så bliver der også spurgt, hvad er best case for time to market, altså i glaukomablastoma? Ja, hvis jeg starter med bivirkninger, så er der to typer bivirkninger, der kan komme. Den ene, den relaterer sig til vores stof, og det er, vi er under lægemiddellovgivning, så vi har lavet en lægemiddelpakke på bivirknings, hvad kan man sige, undersøgelse af toksikologi her, før vi gik ind i kliniske studier. Vi har faktisk gjort det, at vi har lavet alt det toksikologi, vi skal lave stort set til markedet. Og det er, at vi har doseret op så højt vi kunne, og vi kan komme op til en dosis, der ligger 300 gange højere end den, som vi regner med bliver den optimale i mennesker. Og det er simpelthen meget stof, vi kan sprøjte ind i de her dyr. Det sætter grænsen.
Når vi kommer op på 300 gange, så ser vi stadigvæk ikke nogen toksicitet, så er vi ikke begrænset af toksicitet. Det vil sige, at sandsynligheden for, at vi ser toksikologiske problemer i studierne, er meget lille. Men selvfølgelig er vi jo pålagt at lave de her studier netop for at bevise, at det er sådan. Så vi kan ikke bevise det endnu, men risikoen er meget lille. Så der er den anden type bivirkninger. Det er mere de procedurerelaterede bivirkninger. Det er, at hvis vores stof markerer noget forkert væv, at det så bliver fjernet, eller kirurgen, hvis de kigger på hjernen, at de kommer til at fjerne for meget, så er der en proceduremæssig aspekt i det. Og det er selvfølgelig vigtigt, at vi sørger for, at det bliver gjort ordentligt også. Og det er derfor, at integrationen med udstyr og det her synes, er ekstremt vigtigt, så vi sikrer, at vi får og giver neurokirurgen de bedst mulige betingelser for at lave en præcis operation. Så begge dele er vigtige for os at adressere, men risikoen er lav. Så kan jeg se, at der er spørgsmål om I forventer, at Cantu via en orphan drug status, altså både giver fordele, som hvad nu det hedder, som altså i tid og måden at ansøge det på. Så regner I med, at det her produkt vil kunne søge under de retningslinjer i USA? Ja, jeg kan glemme lige at svare på, hvornår vi regner på at komme på markedet. Ja. Vores best case, det er det 24, eller ikke best case, vores base case er 24, som det ser ud lige nu. Og så vil det jo på grund af, at det er nævnt før med, at vi ligesom tager dokumenter, altså først kommer vi på markedet, så dokumenterer vi benefit, så vil penetrationen, som vi flyver ind på markedet, det vil godt gå stille og roligt i starten, vi har formodet. Men 24 regner vi mere med at gå med på markedet i USA og Europa. Og så spørgsmål, du stiller nu. Ja, jeg inkluderer det så, at det er en orphan drug status, altså ja. I søger en, der skaffer jer hurtigere access to market. Ja. Altså når vi siger orphan drug, så vil jeg sige, det er relativt realistisk, at vi kan få en orphan drug status i USA. Det er måske mindre sandsynligt i Europa. På den måde forstå, at hvis vi har en indikation som den her glioblastom, og vores produkt også skal bruges i mere de andre mere hyppige indikationer, så har det en tendens til Europa, at de ikke er glade for at give orphan drug, fordi man så får den her off-label brug af det i de andre indikationer, hvor det er mindre bekymring i USA. Så det er relativt sandsynligt, at vi kan få det i USA. Men det, der er sandsynligt, vi kan få, det er de her sådan set breakthrough status eller accelererede procedurer, hvor vi kan skubbe nogle af vores udviklingsopgaver til den anden side af godkendelse. Og det er til gengæld sandsynligt også, at vi kan få det i Europa. Så vi regner med at få en eller anden form for accelereret. Ja. Og det er det, der ligger i jeres 2024 forventninger også. Ja, præcis. Det er det korrekt. Jeg tror også, at der er sådan nogle lidt specifikke spørgsmål. Jeg tror, hvis vi prøver at brænde sådan lidt ud. Det er jo en rejse, I nu er på. I har jo mulighed for både at sprede jer ud i nye områder og gå i gang med det, før I er færdige med andre ting. Der skal jo køres kæmpe forsøg. Hvordan er I egentlig fundet til det her? Skal der skaffe flere penge? Og hvad er jeres rejse? Vi kommer I med de her fase 2 data, og på den baggrund designer fase 3 studiet, viser markedet, I kan noget, henter nogle penge, og så går I gang med det her, men bare lige for at give sådan indtrykket af, hvordan er I fundet, og hvordan regner du med, at sådan rejsen i 2021 måske skal være? Og der er også en der her, der spørger, måske I så forlade spotlight, skal I op mod hovedmarkedsnotering, I vil nå en meget stor høj markedsværdi, vil det gøre det nemmere for jer at søge penge? Så sådan lige sådan en måske sådan en rejse for, hvordan du regner med, at 2021 ser ud, sådan både fra funding-siden og datasiden. Mm-hmm. Jo, altså det, der har været vores rejse indtil nu, har været, at vi er kommet relativt langt for få penge. Det bliver stadigvæk karakteriseret for vores case, at der skal ikke bruges så mange penge til at bringe den relativt langt og til en stor værdi. Og det gør, at vi har lettere ved at dele en del af den her upside, der kommer både med patienter, med aktionærer og så selvfølgelig også os selv. Så at det er nemt, altså relativt nemt at få noget positivt ud af Flueguide, vil jeg sige, både nu og frem efter. Med hensyn til, hvordan vi er fundet, så ja, vi er jo børsnoteret nu. Vi har en fornuftig markedsværdi. Og det er også, hvis man kigger på den her ECB-rapport, så er det også tydeligt, at de risiko reduceres enormt. Så der skal ikke så meget risiko tykket af, før vi får en voldsom stigning de næste stykke tid. Det vi rigtig gerne vil, det er selvfølgelig en kombination af funding og partnerskaber. Men for at gøre det optimalt, så vil jeg sige, at vi skal ikke kun partner eller kun funde os. Det er jo en kombination af begge dele. Men hvis vi skal udnytte de her ting her, jamen, så skal vi da selvfølgelig bruge flere penge. Så det vil være oplagt for os at tænke i, at afsøge mulighederne for at kunne accelerere nogle af de her udviklinger. Vi vil, når jeg siger det, så vil vi gerne gøre det med en datadrevet fundraising, så vi ikke bare går ud og rejser penge, men vi gør det på basis af, at vi har vist nogle resultater.
Og det er det, vi arbejder meget hårdt på lige nu. Og der har I har funding til at skaffe jer derhen, hvor I kan vise et eller andet marked, som at det her, det bør I gå videre med. Vi har øget vores værdi, og dermed går vi også ud af penge. Ja, absolut. Det ser meget positivt ud. Ja, korrekt. Ved du hvad? Skulle det ikke være afrundingen for i dag? Jeg siger mange tak til Morten.